Jeg vil gennemgå, hvordan jeg samler den her cylinder. Så jeg opretter en ny samlingstegning og placerer det første emne. Og der siger jeg place grounded at origin og indsætter endnu et emne, mit stempel, og vælger constraint, og der vælger jeg make den der linje med den der, og siger okay til det. Kan jeg lige trække den ud, sådan der, og så siger jeg constraint igen, og så vælger jeg den flade der, og den flade der, og siger okay til det. Så placerer jeg end og cap på samme tid, sådan, og vælger igen constraint og insert, og vælger den ring der og den der, og siger apply til det, og så vælger jeg den ring der og den der, og vender den om, og siger apply, og siger lige cancel, og man se, så kan jeg rotere den her, og den er godt til at stå parallelt med den der, så jeg siger constraint igen, og så vælger jeg flush, de to flader der, og siger okay, så er den der låst. Så skal jeg have mine stifter ind, og jeg placerer 2, og så vælger jeg constraint igen, og der vælger jeg insert, og så vælger jeg den ring der, og den ring, og så vender jeg den lige om, og siger apply, og det samme gør jeg herhen. Zoomer lige ind, og siger den der ring, og den der, og siger okay. Og så er den færdig.